Du skal ikke filme det, Lukas. Nej, men man skal kræftemme ikke blive filmet af hvem som helst, mand. Sidste gang jeg blev filmet, mand, der lovede de mig også bare gule og grønne skove, mand. Og hvad fik jeg? Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg kræftemme heller ikke, men når du er syg, var det kløde, mand. I får to piger på prøveløsladelse her i Aktiver. Vi kræfter ikke rende rundt med en hvid dynebetræk på hovedet og brænde korser. Har du ikke nogen trusser på? Ej, vi skal ligesom lave fjernsyn, ikke? Ellers er det nok svært at gøre sit arbejde ordentligt, så man tjener en million, ikke? Vi vil starte med at give nogle mindre, lidt administrative opgaver. Det der adjektive opgaver, ikke? Ja. Jeg er ligeglad med størrelsen, men prøv lige at høre. Hvis det er noget med græsking, så kommer det altså til at koste. Det minder mig om en date, jeg var på en gang, det her. Ligesom den der gynekologikers. Når man putter på op i fjerben på en, så tænker man, du er ikke lækkert. Vil du have, at jeg bare skal smide alt, hvad jeg har i hænderne, fordi din støder er smidt derud? Ja. I to, I skal have jeres eget program. Hvis det gør sådan her, og regner ud over det hele, så kan det godt blive glat i vådt føre, ikke? Jeg ved ikke, hvorfor Gud han tester mig på den her måde. Det er ikke sådan, at vi er ved at skide på gulvet og glæde over at være her, vel? Jo, jeg er ikke. Du lukker bare røven, skubbefjæs. Og så ser du pisse op med de 1500 for dit dæk, er der med? Det er 4 år siden, du fik dit dæk, mand. Skal du ikke snart have bil på? Det smager nok virkelig, virkelig dårligt. Hvad i himmels navn laver I her? Hvad vi laver mad, ikke? Du står ikke fortæller mig, at I har puttet viskerens. Nej, toiletrens hele tiden. Kan du ikke få den uopdragende snotkælling til at tænke en kæft? Ikke sådan en kæft. Jeg kan kræfte med en kæft. Kan du ikke kræfte med den dør op, eller vi springer lortet? Jeg sgu da ikke at åbne, når du er skide sur, mand. Jeg er ikke sur. Vi kan tage den prøve, hvis der er sådan en pik, du skal op i røven. Ud! Så hvis det er, der skal vaske sin pik med vand og sæbe, mand. Au, for helvede, din fede sol! Ja, det bliver godt.